Goddag. Jeg vil lige optage en healing. Det er en healing, som jeg selv har brugt rigtig meget tidligere. Den virker mod misbrug i alle former. Det at blive misbrugt, det at komme til at misbruge andre, men også imod afhængigheder i alle arter. Det kan være overforbrug af sukker, kaffe eller af rusmidler og teknologi. Så det du skal gøre, det er bare at sætte dig rigtig godt til rette, og så sætter du din intention på at tage imod, og jeg vil lige så stille sætte healingen i gang. Den her første del, det er jordens lys. Jordens lys går ind og giver grounding, giver jordforbindelse, så du kan stå mere solidt i dig selv, stå mere fast i dig selv og bevare kontakten til moder jord. Hvis du har en tendens til at komme til at lette lidt fra jorden, slip din jordforbindelse, så hjælper den her energi dig med at holde fast, så du ikke føler dig så vaklende. Energien den går ind og arbejder på den nederste del af dit chakrasystem, hvis du kender til det. Den nederste del af dine hovedcentre. Bringer dem i balance, hvis de kommer ud af kurs. Bringer dem ind på linje med hinanden. Og trækker dem ned i forbindelse med jorden. Du holder bare din intention på at tage imod,
og lad energien gøre sit arbejde. Den her første del af healingen, den toner lige så stille ned og gør plads til energien Gracious Strength Regeneration, som er hovedhealingen. Det er den energi, der skal hjælpe dig med at passe bedre på dig selv, med at træffe valg, der ikke skader dig. Og den sætter jeg lige så stille i gang. Og igen kan du bare læne dig tilbage i dig selv, og stille og roligt sæt din intention på at tage imod. Energien, den går ind og forplanter sig fra den nederste del af rygsøjlen og bevæger sig lige så stille opad i bløde bevægelser. Den fletter sig op igennem rygsøjlen. Og måske kan du mærke en følelse af, at din ryg bliver ranket op. Måske kan du mærke, at du ligesom bliver rettet ud. Brystet bliver skudt frem. Overgiv dig til fornemmelserne. Hvis du ikke mærker noget, så er det også okay. Der er ikke noget, der er rigtigt eller forkert. Alt er som det skal være. Den del af healingen går ind og giver en følelse af at have mere ryggrad. Når vi har problemer med at komme til at overforbruge ting, så sker det som oftest i en tilstand, hvor en del af os trækker i en retning og en i en anden. Og derfor kan det godt føles som om man svigter sig selv, som om man har ryggrad som en regnworm. Man siger, i morgen gør jeg noget ved det her. Fra i morgen af stopper jeg med at ryge. Fra i morgen af så stopper jeg med at drikke kaffe. Nu vil jeg ikke drikke alkohol mere. Så videre, så videre, så videre. Jeg vil kun bruge 10 minutter på min telefon. Og så går der lige pludselig 3 timer.
Og så det godt føles som om vi på en eller anden måde har nogle mangler. Og det, den energi her, den går ind og gør, at den går ind og antænder følelsen af at være stærk, af at kunne stå imod den der trang, den der lille stemme, der overtaler os til at gøre noget, selvom vi inderst inde godt ved, at det måske ikke er det helt rigtige for os. Selvom allerinderst inde, så vil vi hellere gøre noget andet. Fordi vi ved godt, at det endelige resultat ikke er noget, der bringer os en varig tilfredsstillelse. Samtidig med energien arbejder om i rygsøjlen med at give os mere ryggrad. Så bevæger den sig lige så stille, udvider sig ind i hjerteområdet, hvor den tager fat og lige så stille, blidt og nænsomt begynder at forløse følelser af skam og skyld over at skade os selv. Følelsen af at spænde ben for sig selv, selvsabotere. De her følelser gør energien lige så stille ind og begynder at blødgøre. Løsner lige så stille op. Hvis det vækker en følelse af skrøbelighed og sårbarhed, så lad det komme. Lad det få den plads, det beder om, og bare mærk det. Nogle gange, når vi bruger noget uden for os selv til at regulere vores følelser, vores tilstande, så kan der være utrolig mange gode forklaringer og gode undskyldninger for, hvorfor det er en god idé i øjeblikket. Men den skam og fortrydelse, der så kan komme efterfølgende, dagen efter, hvor man måske vågner op med tømmermænd, eller sorgen ved at have gjort skade på sig selv, eller have tilladt andre at skade en, når man egentlig ikke ville det. De følelser, de kan genantænde spiralen, så det, der måske i fordomstid startede som en måde at give sig selv forløsning på, det ender som en måde at afstraffe sig selv på. Så lidt som hvis man for eksempel har tendenser til at komme til at overspise usunde ting, så hvis man har været igennem en periode, hvor man har spist rigtig sundt, og så kommer man til at spise noget usundt, så kan det godt antænde den her tendens til, at nu er det lige meget, så kan jeg lige så godt fortsætte, og så overdriver man det.
Og det energien gør lige nu, det er, at den går ind og ligesom justerer på de her antændinger, der kan ske, hvor det at tage en lille smule starter den her spiral, hvor det bare bliver skruen uden enden, der kører videre. Det går ligesom ind og kortslutter her, så det bliver muligt at tage et andet valg midtvejs, så du ikke behøver at køre den helt til enden, så det ikke behøver at blive det her dybe dyk, men så du måske kan begynde at kravle op af hullet, før du ryger helt ned i bunden. Hvis du mærker fysisk ubehag nogle steder i kroppen, det kan være noget, der presser, eller stikker, eller skaver indeni, så forestil dig, at du puster området op. Så det er lige så stort som en fodbold, lige så stort som en badebold. Og så giv energien plads til at arbejde. Giv den plads til at løsne de ting, der skal løsnes. I takt med, at de her tunge følelser af skam og skyld lige så stille blødes op, så sættes der noget nyt i stedet. Følelser af varme, kærlighed. Der bliver lagt et lille frø. En ny impuls. Impulsen til at drage omsorg for dig selv. Impulsen til lige så stille at begynde at elske dig selv. Når
Vi har vendet vores system til hele tiden at blive reguleret og justeret gennem ting, der kommer udefra, gennem impulser udefra, indtryk udefra, stimulanser udefra, så bliver systemet gerne lidt forvirret. Det bliver svært at selvregulere på den måde, der i virkeligheden er naturlig for os. Vi er født med evnen til at mærke vores behov, men der kan ske alt muligt, der går ind og kortslutter de her evner, og den meget hurtige verden, vi lever i, så kan det være svært bare at læne sig ind i stillheden, læne sig ind i væren. Og hvis vi vender vores system til for eksempel at først blive frisk, når vi får den første kop kaffe om dagen, så holder systemet lige så stille op med selv og producerer de stoffer, der skal gøre os friske om morgenen. Og det samme, hvis vi bruger noget til at gøre os søvnige, gøre os trætte, falde til ro, noget udefrakommende, så stopper den naturlige produktion af de stoffer, der skal gøre os søvnige. De stopper også af sig selv, og det gælder for i virkeligheden alle tilstande, som vi inducerer gennem ting uden for os selv. Når vi gør det igennem en længere periode. Så healingen, den begynder lige så stille at tage fat om afbalanceringen af signalstofferne. Det ligner for mig, at den går ind og ligesom man på en computer kan tage en kopi af systemet på et givet tidspunkt. Og hvis der så kommer en virus, så kan man spole computeren tilbage til for eksempel 6 måneder forinden, hvor virusen ikke var der. På samme måde ligner det, at energien den går ind og finder en gammel kopi af hjernens produktion og regulering af de her signalstoffer. Antænder hukommelsen om, hvordan det er at antænde glæde naturligt, at antænde træthed naturligt. Hvordan det føles at forløse svære følelser naturligt.
Hvis det føles lidt mærkeligt, lidt ubehageligt, så kan du igen forestille dig, at du puster området op og gør det større. Du kan fylde det op med lys, fylde det op med kærlighed, og give energien plads og lov til at arbejde. Samtidig med at der arbejdes på de her signalstoffer, så fornemmer jeg, at energien den går ind og begynder at justere på kodninger, som kan have skabt en tendens til at blive ved med gentagne gange og lande i den samme situation. Det kan være giftige relationer, destruktive forhold. Det kan være situationer, der antænder den her trang til på en eller anden måde at afstraffe sig selv. Og det jeg ser energien gøre, det er, at den går ind lige så stille og antænder muligheden for en anden mulighed. Altså antænder håbet på, troen på, at der findes noget andet og bedre. At du er i stand til at skabe og tiltrække noget andet og bedre. Også selvom det måske kan se ud som om livet kun har bevist det modsatte. Og med denne omkodning følger en blid og kærlig energi af tilgivelse, af selvtilgivelse, men også tilgivelse af dem, der må have gjort dig ondt. For gennem den tilgivelse kan du lige så stille begynde at give slip på de gamle historier. Du kan begynde at stille spørgsmålstegn ved gamle historier, der gentager sig i nye former, før de når deres fulde udfoldelse. Så det, der før måske kunne føles som en selvfølge, selvfølgelig bliver behandlet dårligt. Selvfølgelig bliver jeg svigtet. Selvfølgelig svigter folk min tillid og overskrider mine grænser.
de her selvfølger, som kan have en tendens til at få os til at blive i situationer eller tilstande, som vi ikke ønsker at være i, og som vi fortjener meget bedre end. Når vi kan begynde at stille spørgsmålstegn ved dem, så kan vi også lige så stille begynde at øve os i at stoppe bevægelsen ind i midten af de her situationer, oplevelser, tilstande. Og det er også en del af det at opbygge følelsen af at have ryggrad, følelsen af at være standhaftig, for når vi kan stille spørgsmålstegn ved os selv, stille spørgsmålstegn ved det, vi bliver udsat for, så antænder det lige så stille en trang, en bevægelse imod at gøre noget andet, at tage skridt i en ny retning. Også selvom den nye retning nogle gange kan føles mere skræmmende end den vi er vant til, fordi vi som mennesker er så underligt indrettet, at uanset hvor ubehageligt det vi er vant til det måtte være, så føles det nogle gange mere trygt end at træde ud i noget ukendt, også selvom vi dybt inde ved, at det ukendte, det vil være meget bedre for os. Vi drager os mod det, vi kender. Jeg mærker, at energien om i rygsøjlen lige så stille fletter sig sammen med energien, som arbejder på signalstofferne op i hjernen. Så det mærkes til, at de forbinder sig på en måde, hvor det ligesom at være standhaftig begynder at antænde nogle af de lækre lykkehormoner, gode sager, som vi naturligt har tilgængeligt, på en måde, så lysten til at stå inden for dig selv og stå fast i dig selv, den antændes mere og mere, jo mere du øver dig.
Og det mærkes til, at der samtidig aktiveres et aspekt, som vi nogle gange kan mangle, især hvis vi indtager rusmidler, som har en meget kraftfuld effekt på belønningssystemet. Når vi gør det, så kan vi godt glemme fuldstændig den pris, det koster efterfølgende. Så for eksempel, hvis vi drikker store mængder, så har vi det sjovt imens, men den der følelse af at have det helt forfærdeligt bagefter, den bliver ligesom glemt i det øjeblik, vi tager beslutningen. Og det, der lægges ind her, det er kontakten til den pris, vi betaler. Altså årsag og konsekvens. Så vores system, det der sker med vores system, er, at hvis vi indtager noget, som gør os glade lige nu, hvis vi gør et eller andet, som giver en god følelse i belønningssystemet lige nu, så forbinder kroppen, hjernen det med noget godt. Og selvom det i sidste ende er dårligt for os, så går hjernen ikke ind og laver den kobling. Så det føles som om, der ligesom bliver lagt en genvej ind, en kobling ind i den her kodning af hjernen. Så der bliver plads til et ekstra spørgsmål omkring, okay, jeg vil gerne have den her gode følelse nu. Jeg har sådan lyst til at spise alt det her chokolade lige nu. Men hvor der ligesom bliver lagt et spørgsmål ind, okay, men hvordan er det nu, jeg har det, når jeg har spist alt chokoladen? Og det betyder ikke, at du nødvendigvis lige med det samme vil kunne stoppe dig selv, men spørgsmålet skaber pladsen til muligheden for at stoppe, måske 3/4 af vejen, måske på halvdelen af vejen, og lige så stille bevæge dig baglæns, så igen du ikke behøver at køre den helt til enden, helt til kanten, eller måske ud over kanten, før du mærker konsekvensen. Det mærkes altså til,
at der bliver ændret, der bliver lavet nogle små justeringer, så det udefra kommende, der måske før har er belønnet i belønningssystemet, så det måske begynder at blive drejet lidt, så det har en anden effekt. Så det lige fra første skridt ned ad den vej, som du måske ikke har lyst til at gå, vil begynde at føles knap så godt, som det plejer. Måske faktisk lidt skidt. Og der er det vigtigt at lægge mærke til det, lytte til den følelse. Og hvis det alligevel lykkes at underkende den og løbe videre ned ad den vej, du kender bedst, så går energien ind og hjælper med ikke at lade skylden og skammen overtage efterfølgende i en sådan grad, at det gør dig handlingslammet eller bringer dig ind i den samme gamle spiral. Så du lige så stille kan begynde at tage ansvar de steder, hvor det har været svært, de steder, hvor den der indre stemme har fortalt dig, at det er også synd for dig, så du må gerne, og den der offerrolle nogle gange får lov til at tage beslutninger for os, som i virkeligheden ikke tjener os. Så du kan begynde at redde dig selv, i stedet for at skade dig selv. Alt arbejdet samler sig lige så stille. Det trækker igen om i rygsøjlen. Bliver lagt som en hukommelse i de energibaner, nervebaner, der løber mellem hjernen og resten af kroppen. Der bliver indlagt nye kabler. Og samtidig så mærkes det til, at du nu har muligheden for, hvis der ligger nogle kodninger i din arv, i din slægt, som har antændt de her tendenser til at blive kuet, til at skade dig selv, til at misbruge ting, så kan du sige ja indeni nu, og så vil energien hjælpe med at forløse de her koder, forløse de her tendenser, som er kommet ind gennem arven. Det mærkes til, at det lige så stille bliver skyllet ud. De gamle kodninger, historier skylles ud.
renses ud. Og det mærkes til at give plads til, at højere kodninger, som du bærer ind fra sjælen, som du bærer ind gennem din kontakt til det guddommelige, de kodninger, de kan lige så stille tage mere plads og begynde at tage plads der, hvor arven måske har fået lov til at bestemme mere over dig, end hvad godt er. Og hvis der er en frygt for at komme til at give det her videre til børn du har, eller for i fremtiden, så mærkes det til, at du også har mulighed for at slippe den frygt og den sti nu. Så igen kan du sige ja tak. Hvis det føles tungt, hvis du mærker et pres, så træk vejret ind i det. Giv det plads. Træk vejret dybt og giv slip. Send det tilbage til der, hvor det kommer fra. Lad det begraves. Og vid indeni, at du behøver ikke gentage historien. Historien bliver hele tiden skrevet. Og du kan skrive en ny historie. De gamle kodninger, der udviskes, skylles ud, kan nogle steder efterlade, hvad der ligner små sår, som hvis man har fået en myggestik, og man ikke kan lade være med at krasse, så kommer der en skorp, så kan det være, at man piller den af, og så kommer der det her, et lille sår, hvor det her stik fra den gamle kodning har siddet. Der, hvor der er de her små sår, der lægges energien ind som en helende salve, som aloe vera, der går ind og lindrer og giver ro. Giver ro og tillid.
som disse sidste trin i healingen stille falder på plads. Strømmer lyset fra universet ind oppefra. Giver ro, balance, tillid til, at du er støttet på din rejse, til at fejltrin ikke er katastrofer, men muligheder for at lære noget om dig selv, muligheder for at udvikle den standhaftighed og styrke, som du måske har følt, at du har manglet. De øverste centre balanceres og bringes ind på linje med de nederste. Og kærligheden og omsorgen, som ligger i hjertet, er det sted, hvor de jordiske og de universelle energier mødes og blander sig med hinanden til en lækker mikstur af jordforbindelse, intuition og egenomsorg. Så i den næste tid, læg mærke til, om du begynder at tage nogle nye valg, om du begynder at træde nogle nye stier, om du begynder at kunne stille spørgsmålstegn ved situationer, som synes vante, imens de sker. Og husk at rose dig selv, når du tager et lille skridt i en ny retning. Husk at forandring ikke sker fra det ene øjeblik til det andet, men gennem mange små øjeblikke, mange små skridt.
Energien lander lige så stille, lige så langsomt. Vugger lige så stille de nye installationer på plads. Vugger lige så stille dig på plads. I muligheden for en ny sti, en ny vej. Jeg vil anbefale, hvis du har nogle svære udfordringer i forhold til at være god ved dig selv, at tage den her healing flere gange. Jeg har selv tidligere brugt den på daglig basis med stor effekt. Jeg har også haft nogle heftige misbrug. Men hvis du tager den i hvert fald 3 gange med måske en uges mellemrum, 14 dage, så vil energien gå dybere ind og tage fat i nogle dybere lag, så tingene kan forløses dybere. Hvor hvis der går flere måneder, så er det nemt for de nye kodninger at ligesom falde tilbage i gamle programmer, fordi de ting, vi har øvet os i meget længe, det er nemt at fortsætte i det spor, selv når vi har støtte. Så ja, hvis du mærker en effekt, vil jeg anbefale at tage videoen igen. Og hvis du har brug for mere personlig støtte, så er der et link til min hjemmeside nede under videoen her. Energien slipper lige så stille. Hvis du har været væk, så kan du stille komme tilbage til din krop, til det rum, du ligger i. Og så vil jeg bare råde dig til at lægge mærke til små forandringer, der sker i dit liv, i din hverdag, i din valg, i de skridt, du tager, og i den måde, du ser på dig selv, din
oplevelser og de situationer, du står i. Ha' en god dag.